Nicolas Bro, født 16. marts 1972 i København, er en dansk skuespiller og dramatiker. Han er søn af skuespillerne Helle Hertz og Christoffer Bro. Han er gift med teaterrekvisitør Teresa Storgård Bro og bror til skuespillerne Anders Peter Bro og Laura Bro. Desuden er han nevø til skuespillerinderne Vigga Bro og Lone Hertz samt fætter til skuespilleren Sten Stig Lommer.